Som I kan se, er klokken her 10 minutter over 12. Men lad os lige prøve at gå herind og kigge. For herinde sidder der næsten som altid en sulten sjæl. Han hedder Christoffer, og han er lige i gang med at kigge på nogle af de sidste indslag til nattens udsendelse. Men Christoffer, det kan godt ske, at du har nogle udfordringer med lige at finde klippene frem. Men et eller andet sted, så står der også en udfordring ude på bordet og venter. 400 gram ren ondskab. Hvad siger du til nattens udfordring? Jeg glæder mig mere til kamp 6, tror jeg. 400, det er lige underkanten. Det er jo bare en pakke kød fra Føtex. Vi skal op på 600. Det er det sjove. Er det noget, man kan mærke i løbet af natten? De her burger, der ligesom pregame meal, der ligger og presser på i løbet af produktionen? Ja. Det må være det kort svar. Ja, det kan man godt. De ligger tungt. Har du sidste ting? Er der noget, et specielt klip, du vil vise os i dag? Eller er der noget... Er det same as usual? Det er det same. Så lad os da håbe på, at det bliver godt. Nå, men lad os da gå ud og få taget hul på den madpakke derude. Lige herhen, der står dagens første opgave, en af dagens udfordringer, nemlig vores lille pregame meal. Men lad os da lige prøve at gå hen og se, hvad vi har i posen. Det har jo altså sådan, at vi til hver finalekamp under NBA-finalen, så går vi jo 100 gram op per kamp. Og da vi nu er nået til kamp 4, så er det selvfølgelig 400 gram. Det går lige hurtigt til at regne derude. Men det er jo ikke nok med det. Vi står faktisk ind lige her, kan jeg se. 400 grams djævel fra byens burger. Så er det jo faktisk en menu, så der er faktisk også pomfritter til selvfølgelig. En god stor omgang pomfritter. Og så har vi simpelthen en cola selvfølgelig. Der skal jo være lidt at skylle ned med. Og så tænker man sikkert, hvordan ser sådan en djævel ud? Boom! Så springer den simpelthen lige ud. Og se faktisk allerede nu her, så har de lavet den her lille fortryllende idé med at skære bøffen over. Og så lægge ost ind imellem. Der er simpelthen noget for alle mand her. Eller i hvert fald til de fleste. Jeg vil sige, jeg glæder mig til at sætte tænderne i min. Altså 400 grams djævel. Næste kamp, som vi er sikre på, det er på torsdag. Der er det kamp 5. Der er det 500 gram, der er altså et halvt kilo. Og skulle vi ende i en kamp 6 eller 7, så ender vi altså helt op i de 700 gram. Vi siger tak til byens burger for at gå med på spøjen, og håber, at nogle af jer derude ligeledes er med på lejen her med et godt pregame meal til en NBA-final. Så er vi kommet i gang, eller jeg er i hvert fald kommet i gang med den her burger, og jeg synes alligevel, at den kræver et lille look. Altså jeg frygter lidt, for vi er jo ikke engang, og vi er lige præcis halvvejs, hvis vi skulle have 7 kampe, men prøv lige at se, at der er forholdsvis meget kød i den her. Så ved jeg godt, der bliver snakket lidt om, at der selvfølgelig også er lidt salat, men der er sparket så meget kød. 400 gram, og der ryger altså lige ned i løgneren, den her. Men med det, så er der altså gerne at sige tak for mad, og rigtig god kamp.